Det her er en screencast om atomernes elektronsystemer og sammenhængen med det periodiske system. Som vi kan se her, så er der afbildet en del forskellige grundstoffer, og den generelle opbygning af grundstoffer, det er, at de indeholder en kerne, hvor der er protoner og neutroner i kernen, og så har vi et antal elektroner i de her elektronskaller rundt om, og det er dem, der er markeret med blå her. Hvis vi kigger lidt på de her grundstoffer, der er illustreret her, jamen, så har vi lidt opbygningen af det periodiske system, fordi vi har nemlig grundstoffer i første hovedgruppe. Jeg vender tilbage til det her med første hovedgruppe. Og hvis man kigger på første hovedgruppes grundstoffer, hydrogen, lithium og natrium, så kan vi se, at alle sammen har en elektron i den yderste skal, altså i den ring, der er den yderste. Der er kun en i den her yderste skal, og der er en elektron i den her yderste skal, og der er en elektron i den her skal for hydrogen. Kigger vi på anden hovedgruppe, jamen, så kan vi se, at der er 2 elektroner i yderste skal, og det gælder også for magnesium. Den har også 2 elektroner i den yderste skal. Og så videre har vi derhenad 3., 4., 5., 6., 7. og 8. hovedgruppe. Det er altså alle hovedgrupperne, der er illustreret her. Og så har vi nogle udvalgte grundstoffer. Som vi kan se, jo længere vi kommer over mod højre, jo større bliver grundstofferne. Og det betyder altså, at de har flere protoner og neutroner inde i kernen, og så har de altså også flere elektroner i skallerne. Den her 8. hovedgruppe, den er lidt speciel, fordi det er nemlig ædelgasserne, og ædelgasserne, de har den egenskab, at de har 8 elektroner i deres yderste skal, 2, 4, 6, 8, og det gælder også for den her, den har også 8 elektroner i yderste skal, og det har alle grundstofferne i 8. hovedgruppe. Det eneste undtagelse, det er helium, som har 2 elektroner i yderste skal. Det er fordi, at grundstoffet er så lille, den har kun én skal, og der kan altså kun være 2 elektroner i den inderste skal. Men helium er blevet placeret i 8. hovedgruppe, fordi det også er en ædelgas. 8. hovedgruppes grundstoffer, de er mere stabile end resten af grundstofferne, og derfor stræber alle andre grundstoffer altså for at komme til at ligne ædelgasserne. De bliver ikke til ædelgasser, de ligner ædelgasser, og det vil sige enten at have 8 elektroner i yderste skal, eller for de helt små grundstoffer som for eksempel lithium, beryllium, helium, hydrogen, at de kommer til at ligne helium. Kigger vi lidt nærmere på atomernes elektronssystem, jamen så har vi et bestemt antal elektroner, der kan være i hver skal. Og der er sådan en tabel her fra kemien, hvor vi har sådan en regneregel, der hedder 2 gange n i anden, og hvor n er antal, altså skalnummer. Det betyder, at i første skal, der kan vi have 1 skal nummer 1, i anden gange 2, det vil altså, der kan altså være 2 elektroner. Det betyder altså i den her første skal her, skal 1, der kan være 2 elektroner. Regner vi videre, jamen, så kan der i anden skal være 8 elektroner, det vil sige, at i skal nummer 2 kan der være 8 elektroner, det har jeg skrevet her. Og så videre i tredje skal, så kan der være 18 elektroner samlet set. Og det er det maksimale, der kan være. Der kan altså ikke være flere end det, 2 i den inderste, 8 i den nummer 2 og 18 i nummer 3, men der kan altså godt være mindre. Og vi så også før eksemplet med hydrogen, hvis vi lige bladrer tilbage, at hydrogen havde kun 1 elektron i den inderste skal, og der kunne altså maksimalt være 2. Den er altså kun halvfyldt, den her skal her. Men det kan de altså godt være. Kigger vi på sammenhængen i det periodiske system og atomets elektroner, jamen så er der en sammenhæng. Og vi har nemlig sådan et system her, som lister alle grundstofferne op. Og kigger vi lige på et enkelt grundstof, jamen så har vi beryllium her, og der har vi øverst oppe stående atomnummer. Beryllium har altså atomnummer 4. Vi har nedenunder, det kan vi også se herovre, atommassen. Det er altså summen af protoner og neutroner, fordi det der vejer i atomen, den er altså for berylliums vedkommende 9,012 units for 1
atom. Kigger vi på et mol atomer, jamen så er den 9,012 gram. Og som jeg også har skrevet her for nitrogens vedkommende, så er bogstavet, det er altså grundstofsymbolet. Kigger vi lidt på, hvordan at det periodiske system er opbygget, jamen så har vi et antal hovedgrupper. Og vi har en første hovedgruppe her, det er den første kolonne, så har vi hovedgruppe 2 her. Så springer vi herover til hovedgruppe 3, hovedgruppe 4, hovedgruppe 5, hovedgruppe 6, 7 og 8. Og for dem gælder, at hovedgruppenummeret, altså hovedgruppe 1, angiver, hvor mange elektroner der er i den yderste skal. Det vil sige, at alle de her grundstoffer, de har 1 elektron i yderste skal. Alle disse grundstoffer har 2 elektroner i yderste skal. Alle dem her har 3 elektroner i yderste skal. 4, 5, 6, 7, 8. Og så er der selvfølgelig lige den undtagelse med helium, som vi så før. Så kigger vi på hovedgruppenummeret i det periodiske system, så kan vi altid forudsige, hvor mange elektroner den har i yderste skal. Og det er ret vigtigt, fordi at kemiske reaktioner handler om reaktioner mellem elektroner, og det er altså elektroner i den yderste skal, som der altid bliver arbejdet med. Så har vi også perioderne, og perioderne det angiver rækkerne her. Det er altså dem, der er vandrette her. Og perioden angiver simpelthen antal af skaller i atomen i alt. Og det kommer selvfølgelig an på, hvor mange elektroner der er i atomen, fordi jo flere elektroner der er i atomen, jo flere skaller er det nødvendigt at have, fordi der kan kun være et vist antal elektroner i hver skal. For hydrogen og heliums vedkommende, jamen så er de i periode 1, den første række heroppe, og det betyder altså, at de har en skal. De har den inderste skal, og der kan være 2 elektroner. Hydrogen er kun halvfyldt, for den har kun 1 elektron, mens at helium, den var jo helt fyldt, der er 2 elektroner i den inderste skal. For lithium og beryllium, bor carbon, nitrogen osv., ja, men de er i periode 2, og det betyder altså, at de har 2 elektronskaller. Og jo længere vi kommer ned, jo større bliver atomen, jo mere vokser det, jo flere protoner og elektroner indeholder det, og jo flere elektronskaller skal det selvfølgelig også være, der kan rumme de her elektroner. En anden ting, når vi kigger på det periodiske system, jamen, så kan man se her, at der er nogen, der er farvet, der er nogen, der er lyserøde, hydrogen, og så dem herovre i højre side, oppe over den her trappe, der er her, det er ikke-metallerne. Samtidig har vi alle de hvide her, grundstofferne hernede, jamen det er metallerne. Og det er ret vigtigt at vide, om det er metaller eller ikke-metaller, fordi de reagerer forskelligt i kemiske reaktioner. Det tror jeg var det. Jeps.